Der er også et eventredskab. Nogle små elbiler med nogle kæmpe højttalere på. Det bliver spændende at se, hvad de skal bruges til. Og det er produceret i Ungarn. De er rigtig gode til det med elektro. Der er en meget gammel tradition over 100 år tilbage, hvor nogle ungarer opfandt for eksempel transformatoren og en udvikling af elmotoren og den første metro på kontinentet, det er også el. Og de varme bade, hvor man pumper vand op ned fra undergrunden, det skyldes jo også, at man har en elmotor, en elpumpe til at gøre det.